I dag er det morsdag! Woo! Så jeg er i Odense nu. Jeg kom i går aftes, og planen er, at jeg skal have købt blomster, og så skal jeg hente Timmy og Silvi, så skal jeg hente min shampoo, som jeg har bestilt, eller Christian har bestilt til mig fra Kerstase. Og så skal vi måske i Rosengård eller et andet sted. Vi skal købe nogle balloner og pynte op derhjemme. Min mor har først fri klokken 15. 15:30. First stop Kvickly for blomster. Okay, de har noget her, men det er vist planter. Jeg skal have buketter. Okay, alt er bare taget og ryddet. Nå, det var virkelig nederen. Jeg skulle have kommet tidligere. Nå, men så skal jeg vel ud og hente shampooen, tænker jeg. Og så må vi prøve at gå et andet. Jeg føler bare, at det er meget sent. Og folk er meget hurtige ude. Nå, jeg glemte at filme, men jeg fik hentet min Kerstase. Og jeg var i Normal også, da jeg var i Dalum-centret. Nu prøver vi i Føtex inde i byen, og ellers så må vi gå over til Superbrugsen. 300 kroner for den her. Hell no, bro. Nice. De har et sted, hvor man kan pille blomster. Okay, nice. Vores budget er 150. Okay, nu prøver vi noget andet. Jeg går lige ned i Superbrugsen, fordi jeg synes, det andet det er lidt for dyrt. Og ellers skal man få bundet sin egen buket, men det er for 180, og jeg ved ikke engang, om det er flot. Så nu må vi prøve at se, om Superbrugsen har noget, der er bedre. Okay, jeg endte tilbage i Føtex, og nu har jeg valgt liljer, hvide, og så de her, og den her kombination. Så vi skal i selv hjem og binde buketten. Og jeg fik rose af hende der blomsterdame, at hun synes, det var virkelig flotte, både dem her og dem der. Og hun sagde faktisk, at jeg kun skulle have de her to, det var nok, men jeg følte, at det var lidt for lidt. Så nu har jeg taget den der med os. Det er det værste at købe blomster. Jeg hader at købe blomster, fordi jeg ved ikke, hvad der ser godt ud. Men jeg fik det til 120 kroner i det hele. Så skal vi bare selv binde det. Så billigere end mit budget. Og nu skal I se. Nu er vi over hen Timmy og Silvi. Og de er fucking langsomme. Jeg sagde, de skulle ud for lang tid siden. Anyways. This is the final look here. Og så kan jeg se, at Silvi og Timmy har taget noget mad med. Har lavet soy. Wow, det ser godt ud. Tia i Rosengårdscenteret lukker klokken 5. I Rosengårdscenteret det. Nej. Okay. Nu er vi i Rosengårdscenteret. Vi skal købe balloner, og så skal vi købe ting til at binde buketten. Og jeg ville have taget i Partyland, men Timmy og Silvi siger, at det er gået konkurs. Så nu skal vi se, om de har noget i Tia. Det er det eneste theme, der er. Jeg ved, Panduro har. De køber det her som ekstra pynt. Så hele weekenden. Nu prøver vi Panduro for at se, om der er nogle morsdagballoner. Fordi Silvi sagde, at der var nogen. Hun havde googlet det. Jeg sagde jo, der var noget med mor, men jeg kan jo skrive mor. Så har vi lige været i Basic Mor, så vi har købt en vase og noget. Vi har købt noget gavepapir til buketten. Og Timmy siger, at der er gavebånd derhjemme. Jeg tror ikke, vi har, men han siger, vi har. Nu er vi kommet hjem, og de skal i gang med at lave det sidste mad. Så vi har bagt banankage. Wow. Nej. Bomber. Vi skal jo bare spise bomber. Og de har klaret det hele selv. Og nu skal vi til at lave blomsterbuketten og pusse balloner op. Og det her, det er wrapping paper. Og nu prøver vi at lave det til en lille buket. Skal de være sådan på samme højde? Det er flot. Ja, det synes jeg. Vi skal bare give der folder. Jeg tror, vi skal have et eller andet. Vi binder dem i midten. Så hvis vi har et eller andet, vi kan binde med. Jeg sagde, at vi skulle købe et gavebånd til at binde blomster, for jeg havde the vision in my head. Og Timmy siger, nej, jeg har en masse gavebånd til en lort her. Vi har faktisk ikke, det har vi gået brugt.
Anyways, nu står vi her, og vi har ikke noget. Syge har pakket mega flot ind, og bundet mega flot, og de har en gave. Så puste den her kæmpe hjertefolieballon op. Hvordan sørger man til så i det, der du har lavet? Ej, okay, den er ikke så stor over det her. Jeg troede, det var sådan 30 kroner. Ja. Jeg troede, det ville være større. It's a scam. Okay, jeg troede, det ville være meget større, den her. Men Det er også det er faktisk helt noget. jeg synes også, der kun stod 25. Så vi vil lave menu på Canva. Så kreativ. Og min mor har købt de her MGP, så vi kan bruge M'et som mor. Oh shit. MG. Er det her det andet? Yeah, boy. Oh shit. MGP is a big mom. Hvordan fanden puster man sådan en her op? Finder vi op, når man kommer hjem. Nu har vi gemt det hele hen på det her værelse. Og så pynter vi op, hvis min mor er i bad. Så intet ser sås ud. Nå. Nu er køkkenet ryddet. Intet trace i køleskabet af, at Timmy og Siri har været her. Siri holder udkig. Det hele ligger herinde. Klart til at blive taget ud, så snart min mor går i bad. Og Timmy sørger for at printe det der menukort, Siri har lavet ud. One eternity later. Okay, så min mor kommer hjem, og vi er gået ud og sat det hele op. Så er det helt klart. It looks so pretty. Good job. One eternity later. Mere! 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 Bây trời mẹ lau vô quỷ vậy đó. Glædelig birthday. Glædelig birthday. Rồi mày đóng cửa đi. Glædelig birthday. Đại stor kẹo á. Sắc for kẹo. Sắc for kẹo. Bằng sắc chim mê. Ủa sao mày ơi chiêu trước vậy? Bằng sắc chim mê. Bằng sắc chim mê. Giá có liệt sắc. Ja, dan lidt tak. Er det H? Det er M. M. Lad du give MGP-ballon của mẹ đó. Flot hva? Menu der gik jeg i, men der må ikke menu der gik jeg i.
Wow, bún bò Huế. Wow. Ja, dessert lægger jeg i. Dessert là bánh chuối, xôi đậu phộng, lá dứa. Wow. Wow, babe, Timo Vasili. Đó, vô tôi bắt luôn. Tôi thấy đồ ăn không sùm biết rồi. Mày không biết vào phòng này chứ. Thôi khiên ra. Này coi như là bây giờ cái này là đãi luôn chung với là Jimmy có việc làm luôn đó. Cái hồn mở lại rồi. Trời ơi, lúc nào không đãi được. Nấu nướng làm tùm lum la hết trơn á. Nè mẹ. Wow. Wow. Thôi vụ này dữ rồi nha. Vụ này dữ rồi nha. Cứng liền sao mà. Wow. Xôi đậu phộng đó. Wow. Quá hấp luôn á mẹ. Wow, quá hấp dẫn, quá hấp dẫn. Wow, giỏi quá trời luôn. Ủa giỏi quá dữ trời. Men hôm mẹ có Timo Vasili nè. Hai đứa biết làm bếp. Chị biết làm bún bò xong rồi làm xôi. Công nhận mấy này nó làm mình ố gà dễ sợ luôn. Hỏi ố à. Nu skal vi i kort dato. De her koster kun 10 kroner, ikke? Dem her skal jeg have. Skal vi prøve det her til 10 kroner? Bonbites. Opvasketaps. Og Kinder Bueno is. Det vi lavet hårdt herovre. Det vi kom sammen. Franske vafler har vi købt. I kort dato. Latnit Choco Funbites har vi købt 2. En. Så har vi købt chicken and quick. Er det jer, der har købt det, min mor? Så har vi købt mini cracker hot spicy. Det er fra Så har vi Tupkiks. købt 2 kiks. 4 Ja. kroner. Så har vi købt sesamboller med havsalt. 10 kroner. Og så nuggets. Så har vi købt 2 kilo nuggets, fordi Sylvia hun craver nuggets, fordi hun vil have ting. Hvor meget koster det? 100 kroner? Ja, 100 kroner, så er 4 kroner svæskepapir. Ja. Nej, 3 kroner, 3 kroner, 3 kroner, lidt rosmarin, vi mangler rosmarin, lidt kiks, bueno i 30 kroner. 30 i. De har kostet 15 kroner. Og lidt tyrkisk peber, så vil jeg have stærkt syrlig mad. Og risifrutti, som Og min mor har risifrutti, købt, som koster 4 kroner stykket. Hele den her bacon chipsnæk kostede 15. Taste testing! Hey, hvor du viste det! Nå. Smager det godt? Og smager I højt nogle gej. Ja, bortset fra mange mælkelæg. Hvad mangler mælke og kold mælk? Skal vi have det her? Yo, don't buy this one. This is crazy and disgusting. Bacon chips. Ja, det får du med mig. Bacon chips always win. Nå, nu skal vi putte det her i en vase. Vi har gjort et godt job. Den ser smukt ud. Two thick boys. Nej. Det er perfekt, hva'? Yeah. Like this. Perfect. Nu skal vi spise bomber. Take with your hands, boy. Anh bỏ rau nhiều vô bây giờ nó nguội cái bún đó. Tự rau lộn bỏ vô nguội bún. Wow, ser mega godt ud. Køkken by Timmy og Sylvie. Nej, Sylvie. Bomber by Sylvie. Bún bò bà xí vì. Ngon không? Smager det godt? Dejligt.
Synes du selv, det Đi smager ra godt ngoài chili? ăn cũng vậy thôi chứ còn gì nữa đâu. Første gang, Có gì hơn không? første gang jeg kiếm banan blomster mà. How you think, boy? Làm cho thử ngon. Con nấu cái này lắm. Chỉ có thiếu cái giò heo thôi chứ đâu có thiếu gì nữa đâu à. Quyết. Còn biết đâu á, Chí Ly giờ nó bán cũng không bỏ quyết. Wow, Mình có cho bỏ. it's really good. Còn nói mốt đây, ăn mà kia. Trong đó sợ nhiều lắm nha. Cưng nói sợ là còn mua. Đúng không? Tin mua. Bún bò, xôi, băm chuối. Hơi tổ mẹ thích. Đã không? Ngon. Ngon mấy người. Ngon thiệt, không phải là bộ nói. Nhưng mà lần này ngon hơn. Chứ đó. Lần kia nó cũng đẹp hơn. Lần này ngon hơn. Ba đứa. Nej, godt til mig med Silvia her. Vậy hả? Quà quan trọng may lắm đó mình. Mà nói là hớt áo mình phải thích nhất là bún bò nè, bánh chuối nè, xôi nè. Nå, nu ved jeg, hvad det er. Ved du det? Det tror jeg. Jeg ved det ikke, måske. Nè. Là cái gì? Dạ. Og der er nogen nøgler med mỡ der, ikke? Mà bà biết không? Til sin đoán, hey? Đoán. Mở đi, mày mở nói Jeg vậy. gætter. Wow! Thích quá trời luôn. Muốn có Đúng rồi. quá. Thấy liền quá. Cái này đâu có cần phải gọt bơ. Det med Cái white này pea. làm bất cứ cái gì. Pate nó cái gì cũng được. Cái gì cũng được. Mà không có cần phải xài dao đâu nè. Cái này nè. Trét bơm, trét pate xong cái mình xài cái này nè. Mình làm con dao mình cắt luôn. Chỉ xài một cái này thôi. Có lý lắm luôn. Wow. Trời ơi. Ướt sơ kẹo. Đã lì quá. Cảm ơn nhiều nha hai đứa. Bữa nay hai đứa làm quá nhiều. Tina chạy tuốt từ con hao về. Så Silvia bagt banankage. Dam, dam, Để dam. cái này vô cái làm nóng lại, rồi vô cái nấu lên. Rồi con như quỷ. Ôi chết rồi. Theo helt hvid. Og så tænker jeg, det går ikke, det her. Rồi cái đó xem. Den tager jeg. Nước dừa sao? Ngon. Có con. Dừa rất là béo. Xong nói cho mẹ là Tina được nhận job rồi. Thầy này có lát mình nghe mẹ nói vậy. Mà anh đừng có nói láo được. Một chỗ tránh thì khô. Thế là đi khô là cái chỗ chú Thưởng hay đi làm răng đó, ở con sờ này hả? Mà khỏi ở khi mà hóng. Được nhận hay quá vậy, hơn quá vậy. Đó, tốt rồi. Ê, Ej, tillykke, Timmy. Tillykke. Tillykke. wow. Thì không có ai nghĩ qua cái lỗ hả? Ủa vậy hả? Không biết hả? Rồi 5 phút nữa rồi. One eternity later. À thôi em. Ngon thế là lít nha. Tillykke med morsdag. Ủa mà mình vô hả? Nhiều nha Sophie. Cảm ơn hai đứa nhiều lắm luôn đó nha. Nữa nữa. Nữa. Nó tự lộn vô. Chị May sắc nghe con nha. Ja, farvel med. Bye bye. Nå, fordi mit tog det er forsinket 30 minutter, så skal jeg hjem hos Timmy. Og lige vente indtil mit tog kommer. One eternity later. Bye. See you. Så er jeg endelig afsted, og toget har været 45 minutter forsinket, hvis ikke mere. Så kom jeg med toget. Så er jeg endelig ankommet til København, og klokken er 12. Det vil sige, at jeg er en time forsinket. Jeg skulle komme klokken 11.
Og jeg er mega træt.